Mit navn er Tasja Christensen, og jeg er cystisk fibrose. Hvad er cystisk fibrose? Cystisk fibrose er en livstruende kronisk lunge- og tarmsygdom, som ikke kan helbredes. Hvornår fik du konstateret cystisk fibrose? Jeg er født med cystisk fibrose, men de fandt ud af, da jeg var 1½ år gammel. Da jeg var spædbarn, var jeg helt sådan syg og blev indlagt, og jeg var meget tynd. Jeg kunne ikke rigtig optage maden, jeg fik i sutteflasken. Hvordan er det at leve med cystisk fibrose? Det er meget begrænset. Man skal huske at tage sin medicin hver dag. Hvis man ikke passer sin medicin, kan man faktisk blive rigtig syg og gå hen og dø. Det er forskelligt fra person til person, hvor slem ens CF er, altså cystisk fibrose. For mit vedkommende var det meget slemt til sidst, og jeg skulle faktisk have ilt, men nægtet. Så det er hårdt at leve altså med en kronisk sygdom. Hvordan var det at leve med cystisk fibrose som ung? Da jeg var lige 15-16 år, der ville jeg ikke erkende, at jeg var syg. Altså, jeg var ligesom mine veninder og venner. Jeg ville også i byen og fest. Så der stoppede jeg lidt med at tage medicin og har også prøvet at ryge, fordi det skulle man jo gøre. Altså, det var jo sejt i den alder. Så jeg mente, at jeg levede en normal ungdom sammen med mine veninder, men jeg var ikke hende, der var helt vildt og kunne danse. Jeg var nok med hende, der holdt taskerne på diskoteket. Men det har jeg betalt for den dag i dag. Altså, det skulle jeg ikke have gjort, fordi jeg tror også, det er skylden i, at jeg skulle leve lunger som 20-årig. Fordi at jeg ikke passer på mig selv. Hvordan påvirker din sygdom din hverdag? Den påvirker med, at jeg ikke har et arbejde, som alle andre har. Og at jeg ikke har så meget energi. Jeg er på førtidspension nu, selvom jeg har fået nye lunger. Fordi at min krop ikke vil tage imod de nye lunger, så jeg har faktisk næsten lige så dårlige lunger nu, som jeg havde inden jeg blev opereret. Så det påvirker virkelig det, at jeg ikke har arbejdet stop til. Jeg kan ikke kunne være socialt sammen med andre voksne mennesker. Så det er stadig hårdt at blive påmindet om, at man er syg, og man stadig skal tage piller efter, man har nye lunger. Så det er hårdt. Altså det påvirker ens hverdag rigtig hårdt, at man ikke kan gøre det, at andre kan. Hvor gammel var du, da du fik nye lunger? Jeg var 20 år, da jeg fik nye lunger. Det er forskelligt. Folk med cystisk fibrose, hvornår de får deres nye lunger. Nogle kan leve i flere år, altså blive 30 år for nye lunger. Nogle får det 19-18 år, altså det er meget sjældent, man får en så ung alder. Jeg fik min i november måned på 2010. Hvad er sondemad? Sondemad, det er noget ernæring, man får direkte ind i mavesækken.
som gør, at kroppen bedre kan optage det medicinske mad, som er nemt for kroppen at optage, som din tarm og din lever og sådan noget, ikke selv skal arbejde så meget for det. Og det gør simpelthen, at jeg kan tage nogle kilo på og få noget godt fedt på kroppen. Så det gør nemt for kroppen at få ernæring. Hvor lang tid har du fået sondemad? Jeg har fået sondemad i 4 måneder, og inden det, der fik jeg noget ernæring igennem min blodår. Det fik jeg et år, hvor jeg tog 8 kilo på. Men da det ikke er sundt for min lever og min krop, så stoppede jeg med det og tabte faktisk de 8 kilo igen. Så nu har jeg en sonde i maven, som jeg kan have hele mit liv. Hvis Natasha ikke havde fået sine nye lunger, har hun aldrig oplevet at blive moster og møde sin nye niece, Mila. Natasha har også en helt rask tvillingesøster, som hun sætter stor pris på at have i sit liv. Natasha har også en kæreste ved navn Anders, der støtter hende fuldt ud igennem hendes sygdomsforløb. I dag har Natasha det fint, men er stadig på månedlige besøg på hospitalet for at få tjekket hendes lungefunktion. Hver dag tager hun omkring 28 piller for at holde sig i live.